Ja, hallo? Ja, hej mormor, det er Lars. Jeg vil bare goddag, lille Lars. Jeg har det så dårligt. Nå, det er da ked af at høre. Det er noget maveforkølelse. En katar, en artrit. Jeg sætter mig lige, lille ven. Det smerter sådan over lænd. Jeg tror også, der er noget med blæren på vej. Det er ikke nemt, når man hele tiden går og skrænter. Du har jo hjemmehjælp hver dag, mormor. Lars, hun er en skidt pige, og hun bor ude i Folehaven med en, der ikke er dansk. Hun er en Zoom-rengøring. Og du lyder nu ellers frisk, Jamen, mormor. det tager på nerven, lille Lars. Fjernsynet, det står heller ikke så skarpt som efter det, du pillede ved det. Nå, mormor, kan du nu have en rigtig... Kan du høre Lars, kan du høre overboen? Jeg ikke kunne lukke et øje hele natten på grund af deres spisestol. Jeg synes, de kører rundt og rundt med dem. Rigtig glædeligt. Jeg synes, du kunne komme ind til mig og kigge på det fjernsyn. Kan du en stor pakke tjener med til mormor? Lars? Der er nemmere måde at overbringe en julehilsen på. Klik ind på www.teledanmark.dk og send et julekort over nettet.